Okay. Hvad skal de have? Hvad skal de have? Hvad skal de have? Test, test, test! Ja, vi sidder hernede på vores nabohotel i Baku i Aserbajdsjan, og jeg sidder med en ung udøver, som er udtaget til EM U21, og de skal i aktion her i weekenden. Kan du fortælle lidt om, hvad du hedder og hvor du kommer fra? Ja, jeg hedder Timmy, og jeg er 16 år og kommer fra Israel. Ja. Hvor tit træner du, Timmy? Jamen, jeg træner jo fra mandag til lørdag, så kan jeg finde på at træne selv om søndagen. Hvor mange timer bliver det til om ugen? Der kan vi godt komme op på mellem 10 og 15 timer. Hvordan er det så at være med her til EM? Det er fedt. Det er fedt at være blandt Danmarks elite. Meget fedt. Hvad synes du om at rejse med landsholdet? Jamen, det er jo godt. Sådan, det er fedt. Jeg kan godt lide sammenholdet, og jeg bliver trykket godt sammen. Det er super. Har I godt kammeratskab? Ja, det har vi bestemt. Hvad er dit mål her ved EM? Jeg vil selvfølgelig gerne være europamester. Det går efter. Jamen, jeg siger tak, Timmy, og så glæder vi til at følge dig her under stævnet. Held og lykke. Tak skal du have.